Ja. Det blå. Det der. Vi skal bare have noget øvebane nu. Og så skal jeg også lige... Hej. Hvad? Jeg skal bare have et billede af, at man går ud på. Vi skal nok holde over her. Vi skal lade køre og vaske. Tak skal du. Kom. Så godt, jeg skal. Ja, jeg er rundt. Så meget. Hvor skal den miskoste? Skulle det ikke være rød? Må man gerne lade blå? Må man godt lade mere små? Det skal jeg nok. Jeg skal lige have den fast. Det skal ikke bare oveni, så har vi det. LOL! Alex kommer lige. 2 sekunder. Er I klar? Ja. Nej. Okay, sådan. Det er bare det hele, jeg er I klar? Ja. Sådan. Det var bare det hele. Okay, Alex. Du skal væk her nu. Hvor stinker. Det stinker. Bare sådan, I ved det.